Hvad så YouTube, Toxic Miner her. Og den her video, der tænkte jeg skulle lige lave en tutorial, eller en Windows tutorial på, hvordan fanden man får den her PlayStation 4 DualShock 4 controller til at virke med Windows 10. Fordi det var et problem jeg selv havde, og jeg har endelig fundet en løsning der faktisk virker. Så vi går lige ind i Firefox her, og så kan vi se at det er de to programmer du får brug for at bruge. Det første hedder Input Mapper, og linksene til de her to ting er nede i beskrivelsen. Så herinde på inputmapper.com, der står der lidt hvordan programmet virker og sådan noget. Så trykker jeg bare på downloads her på toppen. Og så her hvor I kan se hvilke downloads der er, så er der en der hedder This is the current development of the project. Det er den I skal bruge. I skal ikke trykke på Input Mapper 2.0, medmindre der står det her jeg har highlightet blot hernede. Og der står alpha super early practically broken alpha. Og det skal I ikke bruge. I skal bare trykke her, input mapper, og kommer jeg ind til den her. Så skal I bare tage den nyeste version. Det er den øverste, tror jeg nok, ellers så kan I se på datoen hernede. Trykker bare download her, og så burde den komme op og download her. Så skal I lige trykke accept, så bare tryk download. Og ja, så downloader I bare den her. Og hvis I går ind på den fil, så kommer det til at se sådan her ud. Og så kommer der sådan en installer op her. Men jeg har allerede installeret programmet, så det behøver jeg ikke at bruge. I skal bare følge de der steps der, og så er det fint. Det andet program I så skal bruge, det er ikke rigtig et program, det er mere et script. I skal egentlig bare gå herind på det her link, der også er nede i beskrivelsen. Og så skal I trykke download heroppe i højre hjørne, det kan jeg ikke lige se. Ja, bare tryk download heroppe i højre hjørne. Og så får I en 120 byte fil, altså den er sindssygt lille, den her fil. Og det er egentlig bare en fix, så den virker med Windows 10. Okay, når I så har downloadet de to filer der, og har fået input mapper ind på at skrive, det gør egentlig ikke noget, men det laver automatisk en skrivebordsgenvej. Så skal I bare åbne for input mapper, bare dobbeltklik på den, og så burde programmet åbne lige om 2 sekunder. Og før I gør det her og åbner programmet, så skal jeres ledning altså ikke være tilsluttet. Den skal ikke være tilsluttet, fordi at det kommer vi til at bruge nu. Ledningen her, når I kan se det her vindue åbne input mapper, så skal I ikke putte ledningen i. Først så skal I åbne input mapper fix. Bare rolig, jeres skærm bliver rød og alt muligt, eller ja, hvilken som helst farve. Men nu hvor det her lille sorte vindue, jeg tager fat i her på skærmen, når det er åbent, så står der press any key after connecting your controller. Så skal I sætte ledningen i jeres controller, indtil den begynder at lyse. Og trykker I bare enter. Og som I kan se, der er lys i controlleren. Det er faktisk rimelig smart det her program også, fordi man kan ændre lyset på det her lille lightbar ting. Og I kan se latency og gyro og alt det der, og man kan gå ind og ændre alle mulige forskellige indstillinger. Og I kan også vælge at I vil bruge touchpadden herpå som jeres mus. Det er rimelig sejt. Og der er makroer, og der er alting derinde. Og det er egentlig det man skal gøre for at få sin PlayStation 4 controller til at virke på Windows 10. Hvis I kunne tænke jer flere tutorials ligesom den her, må jeg have skrevet ned i kommentarerne. Fordi der er mange, jeg ved der er mange der har brug for, eller der ikke kan finde ud af at få den sat til og sådan noget. Det kunne jeg heller ikke i meget lang tid. Men jeg har endelig fundet en løsning. Og det skal siges, ingen af de her ting jeg nogensinde kommer til at vise frem i de her episoder af Windows tutorials, eller hvad jeg nu kommer til at kalde den her serie. Der kommer ikke til at være virus på noget af det. Det vil være dumt for mig at vise noget der var virus på. Men ja, jeg håber I nåede det der lille tip, og I kan connecte så mange controller som I vil på en gang. I skal bare huske at når det sorte vindue er åben, den der BAT-fil, når den fil er åben, så skal I connecte jeres controller, ikke før eller efter. Fordi ellers så virker det ikke. Men drenge og piger, jeg tror simpelthen det var det for den her video. Så hvis I kunne lide videoen, smid et like. Hvis I ikke kunne lide videoen, dislike og skriv nedenunder hvorfor I ikke kunne lide videoen og hvad jeg kunne gøre bedre til næste gang. Men
Jeg har ikke mere at sige, så ses bare i næste video. Hej.